til mulighed for en dialog mellem muslimer og jøder i Danmark. Der spurgte man mig om spørger. Well, this meeting is a Jewish-Muslim cooperation platform in Denmark, and our aim is to fight anti-Semitism and Islamophobia at the same time. We believe that in Europe, both Muslims and Jewish people have been victims of hatred and prejudices. One of the activity for our group is that we are going to visit synagogues and see how a synagogue looks, what it entails, and then later the group will also go to a mosque and see what mosque looks like inside. Knowing each other's culture and religion will remove a lot of prejudices which normal people have. Og vi er på vej ind i en synagoge, og for mange af os, der er det første gang, og for mig i hvert fald er det første gang, at jeg er i en synagoge, og jeg er meget spændt på at se, hvordan alle lande reagerer på oplevelsen. Hej. Hej Ben. Du kom lige til en photo opportunity. Og det første han gør, det er at lukke døren. Da jeg så dig, så tænker jeg, ja, det er stort. Sådan, ham kigger jeg ned på. Ja, det er godt med dig. At jødedom og islam har meget mere til fælles i religionen, end kristendom og jødedom har. Jeg har engang haft en meget morsom sag. For en del år siden skulle der bygges da de skulle bygge en ny Kastrup Lufthavn. Der spurgte man mig, om man kunne gøre et eller andet, at man ville gerne lave nogle bederum derude. Og så spurgte man mig blandt andet om, hvordan kunne de der bederum indrettes, for sådan at jøder også kunne bruge dem. Og et af mine forslag gik ud på, at man lavede et neutralt rum for jøder og muslimer, og så lavede man et kirkerum for de kristne. Og det er så sådan set det, man har gjort. Det ligner nære i dag måske men never mind, det er i hvert fald et neutralt rum. Der er ikke noget problem for mig som jøde i at gå ind og holde min gudstjeneste derinde, hvis jeg har brug for det. Så sker der det, at noget tid efter, så er der en af de jødiske medlemmer af trossamfundet, der ringer til mig og fortæller, at han har været på sådan en forvisning i lufthavnen. Og blandt andet det, de har set, er blandt andet de her nye bederum. Og så er der en, der siger, at det undrer mig, at her er et kirkerum, og herinde er der for muslimer og jøder. Hvordan kan det være? Jøder og muslimer kan der ikke være sammen. Hvorpå guiden siger, jamen det er det jødiske samfunds nye overrabbiner, han vil hellere være sammen med muslimer. Så man kan jo altså man kan fortolke tingene på mange. The chief rabbi explained to us whole the history of this synagogue, and how Jewish traditions were, and how religion was, and it was one of the most beautiful experiences I had, where I learned so much both about the Jewish religion, but also many traditions and laws, and I realized after listening to the chief rabbi how close Judaism and Islam is. And the whole idea is that people with Muslim and Jewish background should know each other, not so much as their religion, but as human beings, what they do, where they cooperate. Det ved jeg ikke, det er så mest til ære for jer to. Altså, når muslimer beder, jamen, så har de jo en bederetning, og det er Mekka, og den kan man altid finde, fordi der er en klipplads, en bedemis dernede. Så lige meget hvor man kommer ind i måske i verden, så kan man altid finde ud af, hvor Mekka er. Det der, det er jo altså prædikestolen, hvor imamen går op på anden eller tredje trin. Og grunden til, at der er en mikrofon, det er så, at folk kan høre det op ovenpå og inde ved siden af. Forskellige navn for Gud, for Allah. Det er ligesom hans lovpris. Vi har 119 navn. Ja. Altså grunden til, at der er mange ting, der er ens. Det går op i 3, der er rigtig mange ting, der er ens. Og hvis jeg sagt, Amina, og jeg er kommet her. Hvis I rekorderer azan, så jeg kan læse azan. Men det er bare på en arabisk. No problem, no problem. Let's go. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la